har sikkert også, hvor gammel er I? 14 år. Går I i klub? Ja, det gjorde vi engang. Det gjorde I ikke, okay. Nej, men det er sådan et klubtilbud til unge, men det er unge kriminelle fra 18 til 25 år. De kan komme, vi kan vejlede dem, vi kan snakke med dem om uddannelse, vi kan snakke med dem om, hvad de kunne tænke sig, og ligesom få dem væk fra gaden, og også bare det her område her, der er rigtig meget kriminalitet her i området. Kender I området? Så, ja, okay. Der er selvfølgelig meget kriminalitet i området. Så det vi prøver, det tilbud der er, det er ligesom få dem væk fra gaden. Fordi når man hænger ud, så har man en tendens til ligesom at lave lidt mere ballade, fordi man keder sig og man gør de her ting. Så prøver vi ligesom at få dem op til os, det er en klub, og hjælper med de her ting. Som jeg sagde før, med hensyn til uddannelse og vejledning, jobs og skole. Ja. Det er det, jeg laver. Hvor tror du, der er mest kriminalitet her i byen? Altså i København. Det er svært. Det synes jeg er et rigtig, rigtig svært spørgsmål. Der er selvfølgelig rigtig meget kriminalitet. Der hvor der har været sådan mest problemer. Altså der er de sidste par år har der været rigtig meget her på Nørrebro. Men heldigvis, der har også været rigtig meget skyderier, som vi kan huske. Det har der altså ikke været i de sidste 2 år, synes jeg ikke, der har været skyderier. Men der er det sådan, det er jo så meget delt op, synes jeg. Det er sådan, nogle gange så er det Tingbjerg, og så nogle gange så er det Ydre Nørrebro, nogle gange er det sådan her meget Indre Nørrebro. Det er sådan meget forskelligt. Der har også været noget ude for København, men jeg ved ikke lige præcis, hvor der er mest kriminalitet. Det synes jeg er rigtig svært. Hvorfor bliver man kriminel? Godt spørgsmål. Hvorfor bliver man kriminel? Jeg tror, altså det kan jeg ikke, det er jo rigtig, rigtig svært at sige, hvorfor man bliver kriminel. Det er selvfølgelig ikke, der kan være rigtig, rigtig mange ting. Der kan være et hårdt barndom, der kan være for eksempel, altså de erfaringer, jeg har med de unge, jeg arbejder med. Det er både, som sagt, barndom. Nogle gange er forældrene gået fra hinanden og blevet skilt. Så er det ikke ligesom, så er det ikke en rigtig, altså ligesom, der mangler noget. Altså, der er en mor, men faren er der ikke til ligesom at være den hårde. Nogle gange er det også bare miljøet. For eksempel, hvis man bor i et område, for eksempel ligesom her på Nørrebro, hvor der er rigtig meget kriminalitet, så har man en tendens hurtigere til at omgås med de forkerte mennesker. Fordi der er de forkerte mennesker, der er kriminelle, der er bander i det her område her. Så bliver man automatisk suget til. Så der er meget, meget vigtigt som forældre, at man er på, og man opspår hver ens børn render rundt og laver. Hvem går de sammen med? Hvem snakker de med? Ja. Hvordan påvirker det folk at være opvokset med kriminalitet? Hvordan med? At være opvokset med kriminalitet. Hvordan det påvirker dem? Ja. Hvordan det påvirker dem? Ja. Altså når jeg snakker med de unge, jeg arbejder med, altså man kan mærke på, at nogle gange de er sådan lidt, de er ikke, nogle af dem er sådan lidt flove, lidt irriteret over det. Altså for eksempel, hvis de havde været inde i den her kriminelle miljø i måske 3-4 år, og de vil gerne ud af det, eller måske de er kommet ud af det, så man snakker med dem, så når de tænker tilbage, så tænker de ikke, at de har været, nogle af dem tænker ikke, de over det sejt, det jeg gjorde, eller det jeg gjorde dengang, eller så er man ikke, de er ikke meget for at snakke om det nogle gange, og især når det er kommet over på den anden side, hvor de ikke laver kriminalitet mere. Så man kan sige, at det er meget forskelligt, hvordan det påvirker dem. Nogle af dem er sådan, dem der er inde i det, kan godt nogle gange blive rigtig stolte over det, de laver. Og andre, som er inde i det, kan godt virke sådan, når man snakker med dem, at
det er ikke så godt, det vi render rundt og laver. Det er ikke pænt. Det gør man ikke. At man går ud og stjæler, og man handler med stoffer og sådan nogle ting. Så det er sådan meget forskelligt, hvordan deres effekt er. Hvordan det påvirker. Hvordan kommer man ind i den kriminelle verden? Hvordan man kommer ind i den kriminelle verden? Ja, det er ligesom det samme som spørgsmål 1. Det er jo så meget forskelligt. Altså, jeg vil mene, hvis man ikke har opbakning hjemmefra, altså ens forældre er meget på at støtte børnene og rose dem, og virkelig være på med at rose dem, og så har man også en tendens en gang imellem til, man søger de steder, hvor man får lidt anerkendelse. Altså man får lidt mere anerkendelse derovre, fordi hvis man kommer hjem, så bliver man sådan lidt, man har det ikke så godt derhjemme. Tingene fungerer ikke rigtigt derhjemme, og man har måske en far og en mor, der skændes hele tiden, og man skal høre på det, og når du kommer hjem, så får du en svin af din far, hver gang du kommer hjem. Hvorfor har du gjort sådan, hvorfor har du gjort sådan? Så søger man nogle steder hen, for eksempel i det kriminelle miljø, hvor man får lidt mere anerkendelse, og får lidt mere respekt, og der bliver hilst på dig. Og der er også nogle af de unge, de søger de steder, fordi der er meget opmærksom omkring de her unge drenge. Jeg kan bare se her i Folkets Park, der er rigtig, rigtig mange unge, så sådan bandemedlemmer. Når du er inde i miljøet, det vil sige, når du er inde i banden, så bliver det hilst på dig med respekt, og så du får en kram, og sådan ligesom, vi holder sammen. Hvor for eksempel, og det er der rigtig mange unge, der godt kan lide, de kan godt lide den der anerkendelse. Man kører rundt i fede biler, og man har masser af penge og sådan noget. Så er der også nogle folk, der søger ind på grund af de her ting. Hvor mange år har du arbejdet med det? Det har jeg gjort i 6 år. Så gammel var du? Jeg er 39 nu, så jeg må have været 34. Hvordan er det at være kriminel? Hvordan er det at være civil under bandekrig? Civil under bandekrig? Ja, det er faktisk rigtig, rigtig hårdt. Som sagt, den institution, hvor jeg arbejder, som sagt, det ligger lige rundt om hjørnet. Og der har rigtig, rigtig mange skyderier lige ud til Randshusgade og her på Nørrebro. Jeg flyttede fra Nørrebro for 4 år siden. Man kan sige, de sidste 4 år, heldigvis har der ikke været så mange skyderier. Men før tiden var der rigtig mange skyderier, der boede her på Nørrebro. Så hver gang, når jeg skulle hjem for eksempel fra arbejde, og gå den vej, når jeg skulle hjem, så det påvirker mig rigtig meget. Fordi man er bange, man er nervøs, for man bliver forvekslet med nogle bandemedlemmer, og så bliver der skudt efter en. Så man bliver påvirket. Så meget personligt, jeg tror også andre mennesker bliver påvirket. Fordi man bor, man færdes i miljø, og det er ikke så sjovt. Det er ikke rart. Hvor på Nørrebro boede du før? Jeg boede lige på Slotsgade. I år ved Tele, hvis I kender det. Hvordan er det at arbejde med kriminalitet? Altså en ung kriminel? Ja. Jeg synes, det er rigtig spændende. Jeg synes, det er rigtig fedt. Jeg kan godt lide det, fordi man har med mennesker at gøre, og jeg kan også godt lide at hjælpe de her unge drenge. Fordi nogle af dem, det er jo ikke noget, man vælger selv at være kriminel. Altså, jo, selvfølgelig vælger man selv at være kriminel. Men nogle gange, så er det bare fordi, man er... Det er ligesom bare en fase, man skal igennem. Så har man prøvet det. Og så synes jeg, det er vigtigt, at der findes nogle mennesker, som gerne vil hjælpe de her unge, med at fortælle dem, at det her, det er forkert. Det her, det gør man ikke. Og det har man brug for som ung. Og ligesom vejlede dem og sige til dem, ligesom jeres forældre, eller ligesom jeres pædagoger, eller skolelærer fortæller dem, det her, det gør man ikke. Det har de også brug for. Hvilke bander laver flest kriminelle ting? Hvilken bande? Bander. Og der er jo rigtig mange bander, altså med navnet i København. Jeg har ikke styr på alle bander med navnet. Men
Hvem der laver flest kriminalitet, det er rigtig, rigtig svært. Det er rigtig svært at finde ud af, hvem der har lavet. Det har jeg ikke sådan et overblik over. Men der er rigtig mange bander. Okay. Har skolen en rolle i de her kriminelle? Jeg tror, altså i samfundet har vi alle sammen en rolle med at vejlede de her drenge og snakke med dem. Altså, et eller andet sted, ja, de har også, de har, ja, det vil jeg mene. Okay, hvad har samfundet gjort for at stoppe det? Hvad har samfundet gjort for at stoppe det? Eller hvad, jeg forstår ikke spørgsmålet. Hvad de har gjort, eller hvad kan de gøre til det? Ja. Hvad de kan gøre for at stoppe det? Og jeg synes, det er svært. Jeg synes, det er rigtig svært, og hvad de kan gøre. Jeg ved ikke, om samfundet kan gøre mere, fordi jeg synes, samfundet gør rigtig, rigtig mange ting. Men selvfølgelig, altså, jeg ved ikke. Nogle gange har jeg selv tænkt, måske en hård straf, om det vil hjælpe. Men det er ikke sikkert.